Der var engang i landet Ramasjang en bamse, der sov hele dagen lang. Men det var et problem, når nu det blev nat. Og Bamse var vågen som en meget vågen kat. Derfor besluttede han sig for at spille en sang, men havde kun gryder, så det blev trommesolo hele natten lang. Det blev hørt af rigtig, rigtig mange, som også ville prøve det endnu en gang. Så blev der larm over hele Ramasjang. Ja, det var faktisk den måde, at landet fik sin gode bang bang. Der er flere godnathistorier fra Ramasjang Teatret hver søndag til torsdag 19:30.